I morgen afholder AOA prisuddelingen for byens bedste caféer, butikker og kulturbegivenheder. Løves Bog- og Vincafé er nomineret, men caféens ejer er ikke begejstret for awardshowet. Første år gik jeg ret meget op i det, fordi det var efter 3 måneder, at vi blev nomineret, så det var ret hurtigt. I år har jeg slet ikke gået op i det. Sidste års prisuddeling var ikke nogen succes for caféen. Og så var vi hen til i musikhuset til awardshowet, og det var hat og baller. Selvom AOA's awardshow ikke har været en succes, ser Kenny alligevel en fordel ved prisuddelingen. Så hvis man har et navn, så har man navnet. Så på den måde, jeg tror, som jeg også sagde, det er mere, hvis man er nystartet, at man faktisk kan få noget ud af det. Hos tøjbutikken Sankt Valentin er de glade for nomineringen til byens bedste service, men de har dog oplevet, at AOA's afstemningssystem har afholdt mange fra at stemme. Vi har givet lidt op på grund af, at det har været simpelthen for besværligt for vores kunder og følgere at stemme på os. Ifølge Steffen Larsen sætter afstemningssystemet muligvis mere fokus på AOA, end det gør på de nominerede butikker og caféer. Så virker det lidt mere som om, at AOA prøver at høste en masse stemmer og en masse e-mailadresser, sådan at de vokser og bliver større. Men hvis Sankt Valentin løber med prisen i morgen, vil det alligevel skabe glæde. Det vil selvfølgelig nok betyde, at der er rigtig mange mennesker, der fik øjnene op for os. I morgen aften løber AOA's prisuddeling af stablen for 7. gang. Aftenens festligheder afholdes på det nyåbnede Hermans i Tivoli Friheden.